hver bord er der en bordfunktion, som får til opgave at styre bordet og få noget til at ned i forhold til de ting, der skal foregå. Han er tom. Han hedder så Kip til efternavn. Han døde i slutningen af 50'erne, 61 år gammel af en blodprop. Men han er og har været fuldstændig afgørende for det her område, vi snakker om lige nu, nemlig demensen. Han var udover at være psykolog, så var han også teolog. Og han er den, der laver sådan de første tanker inden for demensområdet om at ville noget mere på vegne af mennesker med demenssygdom. Sådan en lille 3-4 minutters ting, og så forlader I hinanden igen om lidt, når jeg siger ting. Værsgo. Jeg ønskede ikke, at min fars liv skulle blive på den måde, at han skulle være for min mor 24 timer og måske ende med at dø af udmærket. Og jeg ønskede på ingen måde for min mor, at hun skulle gå det igennem, og nu hendes liv i forvejen havde været smerteligt. Og jeg ønskede heller ikke, at min søster og jeg skulle gå igennem det her. Rejsekursus, hvad er det for noget? Ja, i gamle dage kaldte man det pårørendeskole, men det synes vi lød så kedeligt, så vi har nu prøvet en anden slags. Fordi det er en rejse, vi giver ud i som familie. Og I kommer til at møde masser af andre familier, som også er med på den her rejse. Men udover jer som familie, så kommer I til at møde masser fantastiske mennesker, som viger sit liv ind til det her område, til de mennesker som, og de familier, som er udfordret. Der ligger rigtig, rigtig mange ord til det videre arbejde. Og allerede på onsdag tager Socialudvalget den første drøftelse af, hvad tænker vi, hvordan kommer vi videre? Og jeg tror, det bliver et rigtig, rigtig spændende arbejde. For en lille bitte pige, den var lys og god og lang, når den gamle gamle sang. Lærte smil og stemme og sol, lærte sang i hjertet.